I sidste afsnit af Lasse prøver at overtage verdensherredømmet, Bubbersygdommen, version 1. Det var bare en joke, det var bare for sjov, ikke? Det var bare lige starten af videoen, haha, komisk. Bubbersygdommen V2, den f***er man ikke med. Hey folkens, hvad så der? Lasse Vestergaard her, og i dag, der tænker jeg, at vi skal kaste os ud i Plague Inc. endnu en gang. Som jeg kan spille i ret lang tid. Jeg kan huske tidligt, da der var spillet her på kanalen, der lavede vi Bubbersygdommen og alt muligt andet. Det blev faktisk en rimelig populær video, og derfor tænkte jeg, ved du hvad? Eftersom der er så mange af jer, der har efterspurgt det her på det sidste inde på min Instagram, så tænker jeg da bare, at vi skulle prøve at kaste os ud i det igen. Jeg tænker, vi prøver os frem med en virus den her gang. Jeg tror vist nok, det var, at vi prøvede en bakterie sidste gang, og jeg har umiddelbart ikke prøvet med en virus her endnu. Så jeg tænker da, at vi bare lige prøver at klikke continue. Og så har vi den her gang unlocket nogle forskellige gener, som der er, at vi rent faktisk kan bruge i den her virus her. Blandt andet Darwiness, som der er, der gør increased chance for plague mutating, så der er større chance for, at der er det her gen her, det simpelthen får en anden mutation på en anden måde, at det måske får nogle ekstra effekter eller noget af den stil. Eller ekstra effekter, det lyder rimelig overdrevet, men det kan måske være, at det får en mutation, som der er, der måske er meget positiv, som der vi dermed kan få gratis. Og ligeledes der har vi også Ionized Helix, som der er, der siger bonus DNA when devolving, så naturligvis skal vi også lige have den. Så vælger vi at klikke continue og select game difficulty. Vi vælger bare lige at gå med normal, på trods af at jeg ikke spillede det her spil her lige siden sidst. Men lad os prøve at se, hvad der sker. Name your plague. Det her, det er det, der er mest spændende. Der kom ret af mange gode forslag sidste gang på min sidste video, fordi der var jeg spurgt jer derude, hvad der var, jeg synes sygdommen den skulle hedde. Og en af dem, som jeg kan huske, som der er så tilpas dum, at jeg vælger at gå med den, det er din mor sygdommen. Og det er totalt barnligt og så videre. Det ved jeg også godt. Men det er også helt okay, fordi nu skal vi prøve at få hele verden til at dø på grund af din mors sygdom. Så vi prøver bare at klikke play. Welcome to Plague Inc. You are a new virus. Then you must evolve and spread across the world, wiping out all humans in the ultimate plague. Så skal vi vælge et sted at starte. Og så kommer spørgsmålet. Hvor starter din mor henne? Jeg kan allerede mærke, at det her det bliver super barnligt, og jeg ved ikke engang, om jeg skal beklage, det tror jeg alligevel, jeg ikke gør. Starter din mor i... Det var nu meningen, at der var, at jeg gerne ville klikke på Danmark, men... Jeg klikker på Danmark, og nu er din mor begyndt i Tyskland. Det er der altså ikke noget at gøre ved. Din mor er begyndt i Tyskland, åbenbart. Din mor has infected its first human. Weak, but used to cold temperatures. It must evolve using DNA points to infect more people. Okay, godt så. Så nu begynder din mor lige så stille at blive spredt over det hele, og vi skal naturligvis prøve at se, om det er, at vi ikke kan udvikle en lille bitte smule og se, hvordan det er, at vi kan gøre denne her virus endnu stærkere. Jeg har på fornemmelsen, at det måske ikke ligefrem var den bedste idé at starte i Danmark eller Tyskland, eller hvad det nogle gange var, i og med, at der ikke er så mange sådan mennesker, at det nogle gange kan sprede sig til. Så derfor tænker jeg, at i første omgang, der kan vores virus sprede sig igennem luft, fordi det er måske en generelt meget god idé. You have successfully evolved din mor. Vores mor er lige pludselig blevet til en Pokémon, i og med at, at hun kan udvikle sig, og hun har flere forskellige stadier åbenbart. Det kan jeg godt lide. Jeg bliver ved med at sige det her igennem den her video her, men det her det bliver super barnligt, og jeg er helt okay med det. Din mor begins to spread. Din mor is spreading from person to person in Germany and will grow exponentially. You control the plague indirectly by evolving it. Så vi venter stadigvæk bare på, at vi får nogle flere point, så vi kan begynde at opgradere den endnu mere. Men jeg ved ikke rigtigt, om det er den der genmutation, der var, vi fik gratis, om det var god eller dårlig. Fordi nogle gange, der kan det godt være en dårlig idé, at okay, nu er der åbenbart et jordskæl i Japan nok omkring det. Nogle gange, der er det vist nok en dårlig idé, at folk de sådan fysisk kan se, at da de begynder at blive syge, så har folk nemlig nogle gange en tendens til hurtigere at prøve at finde en kur imod det, eftersom det jo så nok fysisk kan se, hey, der er en anden sygdom her, som er, det giver mig pletter over det hele, eller sådan noget, den sweating. The loss of fluid through sweating also increases the infection rate due to poor hygiene. More dangerous in cold countries. Ved du hvad, lad os bare lige prøve den. I og med, at det kun koster 3 DNA point. Plus så begynder vi også at unlock fever og alt muligt andet. Men jeg tænker, at vi lige skal ind under transmission, og så... Skal vi blive ved med at køre via luft? Nej, ved du hvad, jeg tænker næsten, at at vi også skal have nogle fugle. Er der mange fugle i Tyskland? Vi siger, der er mange fugle i Tyskland. I hvert fald, nu bruger vi både fugle og luft til at sprede din mor. Nausea symptom mutated. Din mor has mutated and developed the nausea symptom without using DNA points. Igen, det ved jeg ikke om er en god ting. Nausea, irritated stomach lining leads to discomfort, slight chance of infection when kissing. Jo, sure. Ved du hvad, så skal vi også nausea. Den beholder vi bare lige her lige for nu. Festival of Love in Germany. Germany celebrates the Festival of Love. Fans praise the replacement for International Kissing Day. Det er i teorien meget godt, i og med at
Den her nausea, som der er, vi lige har fået, den blandt andet har en chance for at smitte igennem kys. Så det er faktisk meget lækkert. Eller meget ulækkert. Alt afhængig efter, hvordan det er, du ser din mor. Din mor infects hundreds! Keep evolving your disease. I will, men vi har brug for nogle flere DNA-point. Vi sætter den lige på super speed, sådan så det går sindssygt hurtigt med datoen. Og sådan så vi forhåbentlig kan begynde at sprede din mor til nogle andre lande i Europa. There we go. Så har vi allerede fået din mor spredt til nogle andre lande. Det var Central Europe, åbenbart. Og nu... Din mor indeholder åbenbart også lige pludselig diarré. Jamen, hvis det virker, så virker det. Jeg kan godt lide beskrivelsen af din mors sygdom lige nu. Det er bogstaveligt talt, at du begynder at kaste op og få diarré og alt muligt andet. Huffing syndrome. Okay, nu begynder folk også at hoste alt muligt. Vi har også lige valgt at putte et enkelt point ned i den her water her, så vi forhåbentlig også kan sprede din mor til nogle andre lande igennem de her forskellige både her, som der sejler over det hele. Din mor infecting more countries. Jamen, the more you know, din mor hun... Er lidt over det hele, kan man vel sige. Og nu begynder folk at hoste, i og med at der også er en af de her mutationer her, som vi har fået gratis. Som jeg stadigvæk ikke ved, om er en positiv ting eller ej. Så det er sådan lidt... Dysentery symptom mutated. Det skal vi lige kigge på. A complete breakdown in the digestive system causes infected sewage, dehydration, starvation and death. Folk, de begynder allerede at dø. Lad os lige sige, at vi lige devolver den lige her lige for nu, fordi vi skal ikke have folk til at dø nu. Det lyder meget voldsomt. Lad os blive ved med at sprede din mor, eventuelt igennem livestock. Ja, ved du hvad, livestock, det prøver vi. Projectile vomiting symptom combo. Coughing and vomiting are causing the infected to projectile vomit, increasing the infectivity of din mor. Så både fordi folk, de hoster, og de kaster op, så er det simpelthen en, så er det stadig en stråle af opkast, der kommer. Og nu begynder vi også at sprede os ud i Rusland og alt muligt andet. Din mor, hun er over det hele. Som det er, vi kan se, så mangler vi altså stadigvæk lige at komme herover i Amerika og så videre. Og there we go. First death fra din mor allerede sket i Tyskland. Og det ved jeg ikke helt, hvor godt det er. Okay, så vi har fået en somnia, men det gør folk mere irritable og mindre productive. Skal vi beholde den? Vi prøver lige at beholde den lige her lige for nu. Så tænker vi, at vi bruger nogle af alle de der DNA-points, der som er, vi har. Er det noget mere luft, det er, at vi skal ud i? Eventuelt noget rodent også. Ja, lad os prøve noget rodent. Og så prøver vi lige at gå over i abilities. Og så tænker jeg... Noget heat resistance. Lige her lige nu. Ja, ved du, lad os prøve det. Poland starts work on cure. Okay. Det er lidt noget lort. Din mor... Eller folk over i Polen åbenbart er allerede i gang... Med at finde en kur til din mor. Og hold nu op! Det gik lige pludselig hurtigt. Jeg tror lige, at jeg vil sætte faren en lille smule ned, fordi nu begynder din mor at være over det hele til sydlandene. Vi mangler stadigvæk at komme over til Grønland, og jeg kan huske, en af dem, der er farlige, og som det er, at man absolut ikke må misse, det er Grønland. Fordi hvis det er, at Grønland de lukker ned, så er du fucked. Så kan du ikke komme derover. Og så mangler du sjovt nok at slå folk ihjel derover, og så kan det rigtig godt smart. Over i Rusland, der går det absolut amok. Fuldkommen amok. Der er allerede næsten over 3.000 mennesker, der er døde på grund af din mor lige nu. Vi er stadigvæk ikke over i Grønland. Jeg tror faktisk stadigvæk, at der er andre steder rundt omkring i verden, som vi mangler. Det er fuldkommen korrekt. Peru, Argentina, Bolivia, Colombia, Grønland, Marokko, Vestafrika, alle mulige andre steder. Til gengæld får vi tonsvis af DNA-point, som vi bare ikke bruger lige nu af underlige grunde. Men lad os lige sprede en lille smule igennem blodet. Og jeg tænker en lille smule stadigvæk, at jeg vil gerne have luft niveau 2. Men lad os nu lige se, hvordan det er, det går. Lige her for nu. Slight chance of bursting, which can spread. Ja, ved du, den vælger vi faktisk også lige at tage. Og så prøver vi at se her, hvordan det udvikler os. Vi begynder stadigvæk at få flere og flere af de her point her. Nu begynder det at sprede sig helt vildt. Og din mor begynder at være mere populær end den normale forkølelse. Til gengæld, cure progress allerede på 4%. Nu begynder det at gå hurtigt med at lave en kur. Og det er noget lort, fordi vi mangler stadigvæk Grønland, Marokko, Vestafrika, Algerien, Libyen, Central Africa, Angola, Botswana, Zimbabwe, Madagaskar, East Africa, Sudan og New Guinea. There we go! Vi fik Grønland. Nu begynder vi at få alle de andre lande der. Vi skal begynde at have nogle af de der virkelig, virkelig hardcore symptomer der nu, som begynder at slå folk ihjel. Fordi nu er det lige før, at der vi har inficeret
alle mennesker, der rundt omkring i verden. Vi kan gøre folk nøje, som stupido går så arme end alle de andre. Det vil sige, victims distrust of others makes them unlikely to see treatment. Og cooperate with others, det er sindssygt godt i og med, at de prøver at finde en kur lige nu. Så det skal vi naturligvis have. Significantly harder to cure and can be lethal. Paralysere dem, jamen naturligvis, det skal vi også have. Og så lige putte folk i koma, som også er significantly harder to cure. Jamen naturligvis. Og lad os se, om der er vi ikke efterhånden har spredt os rundt til hele verden. Vi mangler stadigvæk et par få. Global research focused on cure. Research doctors all around the world are completely focused on developing a cure for the more. Ja så, det eneste land, der vi mangler. Det er som endt Marokko. There we go. Var det Marokko? Det var Marokko i hvert fald. Mine damer og herrer, din mor er nu rundt omkring i hele verden. Din mor klarer sig retter det godt over i både Rusland, dræber sindssygt mange. Grønland, dræber sindssygt mange. United Kingdom, dræber sindssygt mange. Tyskland, din mor dræber sindssygt mange. Men over i Canada og USA, der går det faktisk ikke særlig godt. Tværtimod, det går da faktisk rimelig negativt. Så vi skal have spredt det en lille smule mere over i lige præcis USA. Vi skulle gerne få lige præcis nok DNA-point, there we go, til at få den her nu. Fordi, ja, sådan der, there we go, nu begynder det at sprede sig relativt hurtigt over i Canada. Fordi der begynder at være det her problem her så lige nu, som er, the more cure progress, den begynder at være relativt høj. Og hvis den bliver for høj, så er det naturligvis et problem. Fordi vi skal selvfølgelig have spredt the more rundt til alle steder rundt omkring i verden, før da vi dræber alle sammen. Og som vi kan se der, det er enormt tæt på, at alle sammen de er inficeret, og det betyder, at vi bare skal dræbe folk. De mor skal dræbe alt og alle. Og så betyder det, at vi bare kan gå ind og få den der, hvad hedder det, rapid death, eller hvad det nogle gange hed. Jeg tænker, at vi skal have total organ failure som en af symptomerne i vores sygdom. Allerede her nu. Ergo er det body weight, organ failure and rapid death. Vestafrika er i anarki. Folk går amok. Verden dør lige så stille. Den der progress, som de tidligere havde, der faktisk gik relativt godt, hvor de prøvede at finde den her kur her imod de mor, er indtil videre kun på 48%. Og folk, de dør. Latterligt hurtigt indtil videre. Over næsten 3/4 af verden er død. Brunde din mor. Tal jer derude, som der gerne vil have et shoutout af mig, nede i kommentarerne eller noget den stil. Prøv at tæl, hvor mange gange at det er, at jeg har sagt din mor i den der video her. Jeg kunne forestille mig, at det er et relativt stort tal. Og når det er, man snakker omkring solen, mine damer og herrer, antallet af infected mennesker falder latterligt hurtigt med antallet af millioner. Dag for dag, sekund for sekund. Curen, den er kun 50%, men det er lige meget, fordi de er allerede over 7 milliarder. Mennesker, der er døde. Der er indtil videre kun lige over 10 millioner mennesker, der stadigvæk er inficeret, som er, der er levende. Og imens da jeg har fortalt det, jamen så begynder vi at nå ned på et punkt, hvor at der er under 1 million mennesker, der lever lige pt. Og ved du, vi kan lige så godt bare begynde at bruge nogle af de der pointer, som der vi alligevel har, som der er glemt at bruge tidligere, fordi Lasse han er dum, og fordi din mor alligevel var i gang med at dræbe alle andre. Der er bogstaveligt lige under 20.000 mennesker, der er levende her nu, og er det game over, takket være din mor? Victory. Din mor has successfully eliminated all life on Earth. Mine damer og herrer, på lige under 700 dage har vi formået at skabe virussen. Din mor, der har dræbt alt menneskeliv i hele verden. Og det tænker jeg, at det kan vi efterhånden godt være rigtig, rigtig stolte af. Hvis jeg vil lige prøve at få sådan et fast replay, så kan vi se, hvordan er din mor, hun startede som endt i lille bitte Tyskland, og hvordan hun så spredte sig ud til resten af Europa, og senere hen resten af verden. Det er sådan en meget interessant udvikling, hvordan det er. Man kan se sådan, at så der lige så stille sådan bum, eller lige så stille, skulle jeg til at sige. Så lige pludselig bum, alle sammen i Rusland, de har det lige pludselig, og så kommer der også over i Amerika, jeg skal komme efter det, så kommer der også ned i de varmere lande, nede sydpå og så videre, og jamen det går fuldkommen amok, og så kan man bare se, hvordan alle sammen, jamen det er ikke noget at gøre. Alle sammen er døde. Nu kan vi se, at den næste virus, eller det er ikke engang en virus som sådan, det er jo rent faktisk en fungus, det her. Det der var, vi spillede tidligere, det var jo virus, og så det første, der var, vi spillede som, det var en bakterie. Men nu har vi åbenbart fungus, der vi kan prøve at kræfte med. Men det er, jeg tænker, jeg er nemlig altid god
til at lave de her videoer her en lille smule for lange. Så derfor vælger jeg at slutte den her video her nu, og derfor vil jeg gerne sige tusind tak til alle jer derude, som er der og kigger med. Din mor kunne ikke være en succes uden jer. Hvis det var, I godt kunne lide den her video her, så husk at give den et kæmpe stort like. Hvis det var, I ikke kunne lide den, så husk at dislike den, så længe I kommenterer dernede i kommentarfeltet, hvorfor der I disliker. I må naturligvis også godt gå ned i kommentarfeltet og fortælle mig, hvad den næste sygdom den skal hedde. Og eventuelt også, om det er, at det skal blive ved med at spille det her spil her. Fordi jeg tænker egentlig, at det kunne være meget hyggeligt at prøve sådan de forskellige bioser, som det er, vi har tilgængelige her. Vi har rent faktisk også sådan Simian Flyve, og vi har også Shadow Plague og alt muligt andet, som jeg faktisk allerede har unlocket her nu. Hvordan man vist nok får folk til at blive zombie og alt muligt andet. Men det er en video til en anden gang. I hvert fald, hvis du bare godt kunne lide videoen, hvis jeg gerne vil sige noget mere af det her, så naturligvis husk at give den her video her et kæmpe stort like. Og sidst men ikke mindst, husk at klikke abonnere her på kanalen, hvis du gør med notifikation næste gang, der lægger videoet. Og med det sagt, så er det så meget med at sige, så pøj pøj pøj. Come on.